weekend. Hvem det blev afsløret? 8 store mænd lignede op på række. De dystede om titlen som Fyns stærkeste mand. En konkurrence i tunge discipliner som træstammeløft, lastbiltræk og dødløft. Hvorfor kan I bare nøjes med at løfte vægte? Det bliver jo lidt trivielt i længden at bare ligge nede i centret indendørs og i den svedlugt og bare træne med håndvægt. Det bliver lidt kedeligt, ikke også? Så for os for at have lidt motivation til at komme derned hver dag og trække sig selv op af sofaen, så har vi ligesom et formål med det, når vi går ud i den friske luft og dyrker det stærkt, mand. Første disciplin er simpel. Løft så mange kilo som muligt. Her er de sølle 120 kilo. Jamen, jeg har indsat mig psykisk til det her i flere uger nu, så er det klart, jamen det er det eneste, man tænker på, ikke? Og siger man så man skal løfte, så løfter man også. De seneste 4 år har Flemming Brunse været Fyns stærkeste mand. Han har 140 kilo på vægtstangen. Brunse vinder suverænt den øvelse. Har du tænkt dig at smadre alle de andre i første runde? Ja, det må jeg hellere. Så er de nede under gulvtæppet med det samme, så har vi dem. Lastbiltræk fra start til slut på kortest tid. Jeg fik den i gang i det mindste. Ja, det er den letteste af dem alle sammen, jo ikke? Så jeg er tilfreds med, at det kommer i mål i hvert fald. Vinderen af dagens konkurrence går videre til DM i juli måned. Vi har ikke haft så mange stærkmandsatleter på Fyn hidtil. Vi har faktisk kun været 3, måske 4 nogle gange, der har deltaget til DM. Men i år stillede altså hele 8 op, og de kom også ud af øvelsen dødløft. At løfte disse 300 kilo flest gange på 90 sekunder. Men Michael får hård konkurrence fra den mangfoldige DM-toer. Michael må nøjes med 3. pladsen, for endnu en gang vinder Flemming Brunse suverænt. Yes! En førsteplads her, hvad bliver den vekslet til DM? En første? Nej, nu må vi lige se, det er jo trods alt et lidt hårdt felt og lidt tungere øvelser, når vi kører DM. Men jeg skal med op, og jeg skal gøre mit bedste. Jeg skal præsentere Fyn så godt jeg kan.